De har en guitar. Mor, de har en guitar. La. Det er mit hus. Okay. Hej, goddag og velkommen. Det er min. Farvel. Hvor jeg piller næse. Du er grim. Ja, tak. Vil du suge min pik? Ja, jeg vil gerne suge din pik. De grimme. Skrid. Du er grim og din brilleabe. En lækker dame. Hej, lille født. Ja, goddag. Det er bare fordi jeg er lækker. Nej, det er mig, der er lækker. Nej. Fordi damerne vil helst suge min pik, ikke? Det er værd. Stop nu. Jeg gider ikke at se. Ja, vi går ind. Hvad skal vi lave? Hvad? Jeg hedder faktisk Finis. Hej. Vil du suge din pik? Må jeg også suge din pik? Nej, det må du faktisk ikke. Oh my god. Det er min! Hvad? Det er bare fordi jeg er tyk. Ja. Hvad? Det er min bold. Det er min. Jeg fandt den, ikke? Den her. Vi skulle faktisk til at tale om vores pikke. Vi skulle tage bukserne ned og se, hvad for en pik, der var størst. Hvorfor kan jeg ikke være med? Jeg vil også have en pik. Ja. Det er mit bold. Nej. Hvad? Det er min hoved. Hvad? Farvel. Nej. Det er et hul i jorden. Ja. Se. Jeg føler. Pust min næse. Du er grim. Nej. Jo, du er grim. Du er offens fisk. Jeg laver høje. Se, jeg kommer på fjernsyn. Han er kommet på fjernsyn. Men altså. Hej. Ved I hvad? Du skal se hendes pik, okay? Kom så. Gå i gang. Så vil jeg sige, hvad for en pik der er størst. Farvel. Hej. Jeg skal synge en piksang. Det er min piksang. Han er min, ikke? Okay. Hvordan var den nu? Jeg ved det. Du vil ikke. Jeg gider ikke at synge en piksang. Du gider ikke at synge en piksang. Så skriver jeg bare. Pik. Pik. Ja.